God aften. Mit navn er Pia Carla, og jeg står her ved den nyåbnede skovgrill her i Hillerød. Og jeg har fanget to, der lige har været inde på skovgrillen og spist en burger. Og nu, her, der sidder jeg med Jens Bom. Og Jens, hvad har du lavet? Jeg har netop gennemført en taxaburger. Og hvad er en taxaburger helt præcist? Det er en burger på størrelse med 3,5 kilo. Det lyder meget interessant. Og samtidig med det, så står jeg her med Pedro Carl. Pedro Carl. Ja, Hvad har du netop lavet? jeg spiste en Big Cheeseburger. En Big Cheeseburger, og hvad går det ud på? Det er bare en burger. Det er godt. Vidste I to godt, at jeg fortæller jer, at taxaburgeren, som Lars her Jens netop har spist. Det er lige meget. Vi klipper. Netop har spist, er faktisk 27 gange større end den burger, som Pedro derhen har spist. Why? Men hvad er din reaktion på det? Det vidste jeg ikke. Det vidste du ikke. Skal vi se noget videnskabeligt på det? Her har vi en taxaburger, og her har vi en normal burger. Hvis vi skal finde ud af, hvor mange procent taxaburgeren er større end den normale burger, så skal vi tage taxaburgerens vægt og minus det med den normale burgers vægt, så vi finder differencen, og så skal vi dividere det med den normale burgers vægt, og så får vi tallet 27. Og når vi så tager 27 og ganger det med 100, så får vi 2.700%, altså er taxaburgeren 2.700% gange større end den normale burger. Og når vi så skal finde ud af, hvor mange procent den normale burger er mindre end taxaburgeren, så tager vi taxaburgerens vægt og minuser den med den normale burgers vægt, og derefter dividerer vi det med taxaburgerens vægt, og så får vi dette tal. Og når vi så ganger det med 100, så får vi tallet 96,43, hvilket er hvor mange procent den normale burger er mindre end taxaburgeren.